Hej og velkommen til den her video. I dag er vi taget på Tivoli Hotel for at vise jer en rigtig sej video. Kom med. Nu skal vi op og have lækker morgenmad. Og nu er vi kommet op til morgenmad. Prøv lige at se, hvor meget lækker mad der er. Her er der også meget. Og lad os så komme ned til poolen. Og nu er vi kommet ned til poolen. Prøv lige at se nu. Vi må desværre ikke filme hernede med poolen, så vi bliver nødt til at filme, når vi kommer op igen. Nu. Prøv lige at se, hvor stort der er herinde. Tak fordi I tog med i den her video. Husk at like og subscribe.